Kunne du godt tænke dig at komme i bedre form? Vil du gerne tabe dig? Så er Ekenær de rigtige sko for dig. Tusind tak, Ekenær. Nu har jeg det meget, meget bedre. Det er skønt, at jeg kunne være i form igen. Kunne du også tænke dig at komme i form på en lettere måde? Så prøv Ekenær. Yeah!